Vi sender nu fra den dejligste ø i det sydfynske øhav, nemlig Ærø. Det har mange historier og mange fortællinger at byde på. Ærø har også et rigt dyreliv med fugle i de store vådområder og masser af græssende køer. Det forsyner befolkningen med frisk mælk hver dag. Og derfor er vi nu taget ind til en af Ærøs store landmænd, som har specialiseret sig i netop jersekøer, der leverer noget af den fineste mælk i Danmark. Vi skal have en god snak med Bent Juel Sørensen, som er en af de store ildsjæle på Ærø, og som ejer Dunkær Gård i landsbyen Dunkær, der ligger lige midt på øen. Bent Juel Sørensen er også politiker, og han forsøger med sit virke at gøre Ærø til et meget bedre sted for den ærøske befolkning. Vi er nu på Dunkær Gård og ser her Palle Reimer, der får os en god snak med gårdejer Bent Juel Sørensen. Vi er nu igen kommet til Ærø, og vi har været over et par gange, og dengang er vi ude efter portrætter herover af dem, der betyder meget for Ærø. Og der er det klart jo, at Bent Juel Sørensen, du er en klart etter til at komme ind på den plads. Jeg vil gerne høre, hvordan at, du har jo mange jern i dagligdagen. Du startede jo som ganske ung. Du er 60 år, har jeg lagt mærke til. Og, snart 63. Hvad var? Snart 63. Nå, okay, men det jeg så, det var... Men du var helt med på, at du skulle være landmand. Jeg har været her i 41 år. Ja. Det er en ejendom, min tiboldefar købte til familien, til en søn. Og min forgænger var her i 33 år, og min tiboldefar havde den i 53 år, så jeg har jo lidt at... Det går lidt inden, jeg slår hans rekord, jo. Ja. Ja. Men da du var så på Korinth Landbrugsskole, og du var også på Dalum Landbrugsskole, sådan set. Og, ja. Og så købte du Dunkær Gård her i 1980. Ja, det er rigtigt. Hvor stor var gården på det tidspunkt? Ja, jeg kan huske, vi kørte frøgræshalm i Jylland, og min far ringede, ja, nu var det nu. Ja. Det var 1979, og så blev det så i 1980, og der var 29 hektar, så vidt jeg renter. Ja. Ja. Og i dag er der ca. 380, par 80, og vi har lagt, det lyder så voldsomt, jeg tror vi har lagt 30 gårde til, men nogle af dem har jo været meget små. Altså det jeg har læst, det er, at du ejer 479 hektar. Ja, det passer ikke. Jeg ejer 385, lad os sige det. Ja. Og så resten, det er forpakninger. Og du har jo været kvægmand hele dit liv. Ja. Sådan er det. Og det er jo jeres sygdom. Jeg var med til at, hvad skal vi sige, få jersyrasen til at vokse på Ærø. Der var ikke så mange, der havde jersy, da jeg kom. Nej. Og det var måske mit ungdomsår, hvor jeg havde jersy. Min far, han havde røgekører. Okay. Og det var, tror jeg, det var hans ungdomsår, hvor han skulle have røgekører. Han kom fra Jylland, fordi han havde en anden kulør. Og jeg har været glad ved jersykøerne. De passede fint i gamle stalle, og de passede fint, hvis man ikke havde så meget jord. Ja. Og på landsplan, der fylder jersyrasen 13%. På Fyn fylder den vel 53%, og på Ærø fylder den 85%. Ja. Så det regner jeg da med, at jeg har en lille aktie i. Jeg kan huske, at min tid på Slagteriet i Forborg, så lavede vi et samarbejde med Dansk Jersøforening. Det er rigtigt, ja. Så det husker jeg. Og da var det, jeg sagde til Marius Hjertum, at jeg kender en på Ærø, der har jersy. Ja. Men det er mange år siden. Bent, så har du sådan set købt alt op omkring dig jo, af jord og sådan nogle ting der? Ja, det passer ikke helt i 80'erne. Ja. Man kunne altid tage en lidt lun vinkel på det, og i 80'erne der skulle man jo dreje den for at få et stykke jord her. Vi er på det mest intensive landbrugsområde på Ærø, det er vi lige her midt på øen, og det var ikke nemt at få noget, og jeg fik da slet ikke noget. Og så i 90'erne, der skulle man synliggøre, at man gav en god pris. Ikke nødvendigvis en høj pris, men man gav en pris. Og der begyndte jeg så at røre på mig, og så i nullerne, der ringede, der var rigtig mange, der ringede og sagde, vil du ikke godt? Ja. Vi vil helst, hvis det var dig, og sådan, og det er jo noget af,
Det er noget af det skønneste at blive udpeget af en landmandsfamilie, der skal holde op til at tage over. Det betragter jeg som en stor tillidserklæring. Ja. Men jeg har så drevet landbrug her, han har sagt, 5 km i begge retninger, og i 2002, der købte jeg en stor portion, og siden har vi haft det helt koncentreret her midt på øen. Eller lige her omkring i Rigs Sogn, faktisk. Ja. Og jeg kan sige, at jeg tror, jeg spurgte dig for flere år siden, at da du købte Kravendal, hvorfor du ikke skulle bo deroppe, men det har jeg jo faktisk en forklaring på, det er jo slægten, der er det. Ja, det ved jeg ikke. Min tiboldefar, han har også en datter på Kravendal, så han var... Han var rimelig, hvad skal vi sige, velbeslået, og han byggede 6 gårde, og satte en datter på Gravendal, og jeg driver alle 6 gårde i dag, mere eller mindre. Så er godt nok en, der har samlet sammen. Jeg har lagt mærke til jo, at du er også en af dem, der beskæftiger en del mennesker, ikke? Altså simpelthen... Jo, vi er omkring 8 ansatte. Ja. Og så lidt løst. Ja. Jeg tænker på din besætning, hvor stor er den? Jamen, vi er på 475 køer og tilhørende kvier. Ja. Og nu, der er jo rigtig mange, der mener, at landbrug det er det samme, som da Morten Koch har drevet det, har skrevet om det, og det er måske også det samme, som da man selv var barn. Og i de 40 år, jeg har drevet landbrug, der har det ændret sig meget, meget. Ja. Og en af de ændringer, der kommer nu, der er, at vi skal tvinges til at få jagetyrene op. Så bruger vi kønsorteret sæd, men på sådan en bedrift som min, der giver det 220 dyr mere om året. Okay. Ja. I forbindelse med dit landbrug, der har du jo gjort dig meget, meget gældende inden for organisationer. Du har jo siddet i Arla jo i flere omgange, og har været faktisk med formand for Jersøen. Jeg har ikke rigtig kunne finde ud af det, men du har været tilfældet en af ledelsen inde i Arlaen. Jeg har været i Arlas repræsentantskab i 29 år. Ja. Jeg har været i bestyrelsen i 15 år. Ja. Og i den periode var jeg formand først for danske andelsselskaber. Ja. Jeg tror, det var i 6-7 år. Så har jeg været formand for mejeriforeningen i 3-4 år, og 3 år i hvert fald. Og alle årene har jeg også siddet i mejeriforeningens bestyrelse, og jeg har også været i Landbrugsrådets præsidium i alle årene. Ja. Ja. Og jeg kan også se jo, at det er jo næsten, når jeg ser din dossier her, ikke? Altså simpelthen, hvor mange ting, du har været med i. Vi må sige, at du har ikke lægt på den lade side ved at komme ind og få indflydelse. Jeg har omkring... 15 år, hvor jeg var hjemmefra mange gange i ugen, næsten hver dag, og jeg har været så heldig at have gode folk. Ja. Og jeg har også sat en ære i, at det også skulle kunne lade sig gøre, når man kom fra Ærø og deltage. Og Ærø ligger jo midt i kongeriget, så det har det da nemt kunnet. Ja. Og jeg har jo altid været glad for, at jeg lige havde færgen og kunne sætte og læse lidt, nogle gange var man lidt mere forberedt. Ja. Der var en, der sagde engang, åh for fanden, han har siddet og læst det på færgen. Ja, men det, jeg synes, der skal frem, det er jo, at der er jo ikke ret mange herovre, der er rige af Dannebrog, det er du jo. Ja, det prøver jeg sådan lidt for mig selv. Ja, jeg er først nu her, hvor jeg skulle møde dig. Du har aldrig givet udtryk derovre for, at du er rige af Dannebrog, men det så jeg her, du var. Og det synes jeg også. Og du er jo også blevet proprietær med tiden jo, ikke? I stedet for gårdmand, ikke? Altså simpelthen det så... Ja, det er også nogle titler, så det jo sådan nogle titler, jeg ikke går og skilter med, for det... Nej, det kan jeg sige, men jeg synes, at det er flot, fordi jo ikke ret mange ærøboere, der er rige af Dannebrog, vel? Det ved jeg faktisk ikke. Nej, men du har været med dronningen og... Ja, jeg var jo formand for en landsorganisation i 6-7 år, og så deltager man jo i nytårskur og så videre, så jeg har også været formand for Landbrugsrådets eksportfremmeudvalg. Okay. Og der deltager man i statsbesøg, når dronningen er med, eller prinserne, eller jeg har været afsted med begge prinserne, jeg har været afsted med dronningen og prins Henrik, og jeg kan kun sige godt om dem alle sammen, men jeg føler grund til at understrege, når vi sidder og snakker om det emne af, prins Henrik var en formidabel repræsentant for Danmark. Ja. Jeg ved, at I besøgte Ærø der, og min plejebror der, som var på Søby Værft, han sagde, at jeg fik en øl med ham, og han sagde, at
var fantastisk jordnær. Ja, vi var engang i Saudi-Arabien, det var nu nok med, det var med Joachim, der var lukket for dansk eksport på grund af en kvægsygdom. Ja. Hollænderne, de har været der før også, men de har ikke haft kongehuset med, og vi havde så kongehuset med, og den blev så åbnet op efter 3 måneder, efter vi har været der. Ja. Ja. Og det var absolut prins Joachims fortjeneste. Ja. Men jeg kan sige jo, at, man får jo åndenød, når man sidder og ser din liste her, jo ikke? Altså, det er jo ikke ret mange, der har, og stadigvæk har, du har jo stor indflydelse på kreditforeninger, du har reale, jeg har også ringet til dig omkring realt, Real Danmark, eller hvad det her? Real Dania. Ja, Real Dania. Men det skal vi ikke ind på i dag, det er Nyborg Slot, jeg ringte til dig om, og jeg er bange for, at jeg får ret, men altså, det ser vi, hvordan det går. Men altså, det du, at, jamen du har også, altså du har været i organisationen, som på Dansk Bif og alt sådan nogle ting der, men det er ikke sådan de slagterier, du har, som sigt. Nej, det. Nej, jeg har ikke brændt så meget for det, men det var jo en overgang af slagteristrukturen, den var lidt fragmenteret, kan man sige, ja. Især på oksekødssiden. Ja. Der var jeg med til, at vi dannede Dansk Bif. Ja. Og jeg havde tilfældigvis mange år før mødt, eller en del år før mødt formanden for Faurås Slagteri på færgen, og der var jeg blevet medlem, og så skød vi jo slagteriet i Nyborg ind. Så jeg tror, det var Tulip, der skød det ind, dengang det var Tulip, der havde det. Og, det var jo også, der fik en stor udligning, men nu nok om det. Ja. Men vi prøvede så at få Danbis til at køre, og det, jeg var med til at sige, at det... Det går ikke det her, og så fik vi Danish Crown til at tage over. Ja. Jeg var jo ansat i Forborg, og jeg var på ferie, hvor min direktør han ringte og sagde, at jeg skulle komme hjem. Sådan var jeg. Han havde mit telefonnummer. Han var den type, der skulle tage til rådighed. Jeg sagde ude på Knuds Hoved og under fisket, og så skulle jeg køre til Forborg for bagefter at køre til Nyborg. Så vi købte kreaturslagteriet i Nyborg for 265.000. Ja, det var billigt, det var billigt. Og så kan jeg sige, at så byggede vi til det ud, og sådan set der, så forlod jeg så, fordi at jeg kom så til Kolding, og jeg har den store ære at komme lidt sammen med direktør Ulse, han er flyttet til Nyborg, så det kan jeg fortælle om en anden dag med dag. Vi har en udsendelse med Ulse, og den går også på, at han fortæller om, hvordan slagteri opstod i Danmark, og det synes jeg, det er meget væsentligt, og vi det, kommer så... Det var jo lidt forfærdeligt, faktisk, for hver gang vi fusionerede et slagteri, så dem der blev til over os, hvis man kan bruge det udtryk, dem, der ikke ville være med i fusionen, de dukkede jo altid op ved konkurrenten. Ja. Og derfor skulle der jo mange fusioner til, og der skulle jo være lidt hår på brystet for at få det her gennemført. Ja. Og jeg ved godt, at der er selvfølgelig tanker ude omkring om andelsbevægelsen, og man har fusioneret for galt, men altså, hvis ikke andelsbevægelsen har taget ansvar, så har bønderne jo stemt med benene, og så vil de gå et andet sted hen. Ja. Så det glæder mig i dag, at vi har nogle store, stærke andelsselskaber, og det glæder mig, at Ærø altid har bakket op omkring det. Ja. Vi er jo den eneste ø i Danmark med mere kvæg end svin, og vi er også den eneste ø, der bevaret bønderne. De andre øer, de bevaret mejerierne, og det, man har ingen bønder. Så det har jeg været glad for, at vi har valgt den kurs på Ærø. Ja. Det, vi kan sige, det er jo, at jeg har aldrig troet, at og det er det, som kan sige, jeg har aldrig troet, at Fyn skulle miste alle slagterierne. Men altså, det gjorde vi, og det er jo ærgerligt. Jamen, det er jo strukturen på Fyn, at vi har 3 slagterier. Har man nu lavet et stort, så har det nok ligget et på Fyn stadigvæk. Ja, sådan er det jo. Det, men sådan skulle det ikke være. Men altså, jeg kan se jo, at du er også lidt kontroversiel indimellem, jo, altså simpelthen, at du kalder jo en skovl for en skovl, og en spade for en spade, kan man godt sige, jo ikke? Er det at være kontroversiel? Nej, men det bliver jeg også kaldt, for jeg kalder også en skovl for en spade, det der. Men jeg kan se, at du har haft en langvarig sag, altså simpelthen med Naturforeningen, og sådan set der 6 år har du kæmpet med de ting, som også kostede dig
jobbet som formand for Venstre, eller hvad skal man sige? Er det noget, du vil snakke om? Eller? Nej, det er ikke noget, jeg synes at dyrke så meget mere. Jeg har jo aldrig fundet ud af, hvem der stod bagved. Og dem, der anklagede mig, havde jo lidt forskellige vinkler på det, og ingen af dem var jo sande, viste sig. Nej. Og det viste sig jo også, at amtet havde ikke forbudt at rørlægge det der vandløb, og derfor endte det hele efter mange ankesager fra kommunen, så endte det jo i ingenting, og jeg fik lov til det. Jeg fik via kommunaldirektøren, at man blev ved at anke, fordi jeg var en interessant person. Det faldt mig selv lidt for brystet. Jeg synes, det var et mærkeligt argument. Men det var hårdt at komme igennem. Det er hårdt, når man får hele 7 avissider i avisen inden for en uge. Fyns Amtsavis havde jo en redaktør, der gerne ville være kendt på landsplan, så han kunne komme i fjernsynet, så han kæmpede jo lidt for det også. Og skifte sådan set hen over ganske kort tid for at bede mig om at skrive klummer til at angribe mig hurtigere i avisen. Skulle lige til at sige, du har jo... Ja, det er så kommet til senere, men det værste var jo grunden. Jeg sagde jo i kommunalbestyrelsen, der er aldrig en kollega, der har sagt et ord om det. Der er aldrig en, der har henvendt sig. Der er aldrig en, der har spurgt om hvordan går det nu med det? Når jeg kom ud og handlede ude i Netto, så gik folk over i den anden, eller ude i Brugsen over i den anden række. Når jeg sad på færgen, så var der ingen, der ville sætte ved mig. Ikke engang på mesteren. Jeg står jo med en fornemmelse om, at der har været noget politisk bagved det her også. Der har givetvis været noget politisk bagved, som jeg ikke kan sætte en finger på. Og så fandt man nogle nyttige idioter til at stå frem. Jeg glæder mig over det i orden i dag. Der er ikke noget at komme efter. Du har aldrig tænkt over det. Jeg har jo også været udsat lidt, hvor jeg bor, ikke, altså simpelthen. Og det er jo, at når man gør det, så kan jeg sige, så er det... Jeg har også nogen, som ikke bryder sig om at lige sætte ved siden af mig, og det er jo den måde, man har. Derved så siger jeg, at janteloven, den gælder for sådan nogen som dig og mig. Det tror jeg på. Jeg var inde i aftenshowet omkring, der kom nogen og skar i vores dyr om natten, og... sammen med nogle andre politikere, også fra borgerlister, der kom det frem, at der var en eller anden undersøgelse. Jeg tror faktisk, det var ham, Roger Buch, der havde den fra... Han er professor inden for... I Aarhus. Og inden for kommunalvalg. Han kom med, at det var især politikere fra borgerlister, der var ude for det der. Og det var... Det kom lidt bag på mig, men... vi har ikke haft noget sigen, men der var der en periode, hvor vi var derhenne, at vi næsten ikke turde at lade børnene være alene hjemme jo. Vi har været på Christiansborg, det er ikke fordi det er så frygtelig mange gange, men der har vi jo været inde og snakke med en 4-5 partier. Ja. Det synes jeg selv, det er en styrke. Ja. Jeg har nævnt det med erfaring, og så synes jeg også, at vi er et godt program. Altså vi går ind for, vi skal gøre noget ved bosætningen på Ærø. Ja. Det tror jeg, det der er mange, der mener. I har jo lavet det der, I har en bosætningskonsulent her, hvor der har vi lige stillet forslag om i budgettet, at det beløb, det skal køre via, så vi fortsat har nogle dygtige bosætningsmedarbejdere. Jeg tror, vi er nødt til at trække nogle kaniner op af hatten. Hvis vi er nødt til at gøre noget på rekruttering, der mangler ansatte hos de ævske virksomheder, hos kommunen, ja. På mange niveauer, det er vi nødt til at have gjort noget mere ved. Vi er nok nødt til at kigge syd for grænsen også. Vi har faktisk gået og tænkt på, om måske kunne vi gå over på en 4-dages arbejdsuge. Altså ikke under 37 timer, men det kunne man jo godt køre igennem på 4 dage, hvis der er nogen, der ønsker det. Ja. Hvis det kan lade sig gøre med den enkelte arbejdsplads. Cirkler også meget om, at vi og meget omkring, at vi er nok nødt til at have fuldtidsstillinger i stedet for at have 37 timer stillinger. Så burde vi dem, der kommer og gerne vil have et job på Ærø, de burde tilbydes en fuldtidsstilling. Ja. Så bosætning, det er et af vores parametre, og vi har også vi går meget op i klima og miljø, og det mener vi, det skal vægtes lige så højt som natur og naturtiltag. Og vi skal passe på, at vi skal bruge
den indsigt, der ligger i samfundet, når vi laver naturtiltag, så skal vi jo passe på, at det ikke giver øget CO2-udledning hen i den anden ende af skalaen. Vi er nødt til at sammenhænge det her. Nu ser vi lige det der oversvømmelse i Sverige i Tyskland. Ja. Og det har jo noget med CO2-udledning at gøre. Det har noget med den stigende temperatur i Europa og så videre. Og det ser vi også på Ærø. Altså, vi høster en måned før nu, end vi gjorde, da jeg var barn. Ikke? Okay. Så der er jo sket rigtig meget. Og det er vi nødt til at sikre, når vi gør et eller andet tiltag, så skal vi ikke bare sådan sutte på fingeren og sige, er det nu det rigtige? Men, så skal vi have det til at hænge sammen, og derfor har vi foreslået i kommunalbestyrelsen, at alt, hvad vi gør, det skal passe ind i FN's 17. verdensmål. De hænger derhen på væggen, ja. Det, jeg tænkte på, fordi nu, vi sejler over med færgen, så er jeg jo meget ude af den, så vi fik jo en diskussion med 3-4 stykker, så siger til dem, hvordan er det med Ærø? Er I selvforsynet med el og sådan nogle ting der? Ja, altså de vindmøller, vi har, jeg mener, de laver 140% af Ærøs elforbrug. Ja. Men de laver nødvendigvis ikke det, når vi skal bruge det jo. Okay. Så vi har jo backup fra værket i Åbenrå. Ja. Jeg mener også, vi har et lille kabel til Langeland, hvis det skulle gå galt, men backupen den ligger over i Åbenrå. Okay. Ærø hører jo i den sammenhæng med strøm, den hører vi jo stadigvæk til Slesvig. Jamen, ja, det er jo lidt af ting til Sønderjylland. Ja. Og så synes vi også, at vi skal gøre lidt mere ved borgerinddragelsen, som jeg har antydet lidt før, vi skal have sat det mere i system. Ja. Så også borgerne kender planen. Ja. Så det er ikke kun borgmesteren eller udvalgsformerne, der sætter med planen, så alle kender planen, også kommunalbestyrelsen. Ja. Det skal vi have gjort noget mere ved. Jeg vil gerne gå til valg på, at vi halverer antallet af lukkede punkter i kommunalbestyrelsen. Vi kører meget med lukkede punkter på Ærø. Okay. Det er måske... Eller det er lige galt nok i hvert fald. Ja. Så skal vi selvfølgelig fortsat udvikle færgefarten. Vi kan sige, at hele debatten omkring færgerne, den er jo mere eller mindre, konkurrencen imellem færgerne er jo mere eller mindre ligegyldig nu, for nu har alle nok at sejle med. Ja. Og det håber vi jo, at vi får, også i de kommende år, at vi får noget mere landevejsprincip. Ja. Og så skal vi jo sørge for som politikere, at de kommunale færger, de er store nok, de er nye nok, vi har. Vi står med en snart 45 år gammel færge, og nogen, der går mod 25 år. Det skal vi have sørget for, at vi får fornyet. Jamen, Ærøstøbingfærgen, det er bygget i 80, ikke? Nej, i 99, tror jeg. Nå, 99? Ja. Okay. Så de er snart 25 år, så det skal vi have sørget for, at vi har noget ordentligt materiel. Der er jo ingen busfirma i Danmark, der kører med 25 år gamle busser. Eller 45 år gamle busser. Nej, det er ikke. Og vi har haft nogle fine færger, de har tjent os godt, men vi skal også sørge for at forny dem hen ad vejen. Ja. Det er kommunalbestyrelsens fornemmeste pligt. Kommunalbestyrelsens fornemmeste pligt, efter min mening, det er ligesom alle andre bestyrelser, det er at udlægge strategierne og have visionerne. Ja. Og det har vi... Ja, jeg har sådan set aldrig været med til det, faktisk, i de 12 år, jeg har været med. Der skal vi jo starte med en periode og blive enige om, hvad vej vil vi? Ja. Og så skal vi jo sætte administrationen til at gøre det. Det er jo ikke os, der skal gøre det. Det skal administrationen jo. Ja. Og så skal vi selvfølgelig kontrollere, at det bliver gjort. Ja. Men her sætter vi jo blander os i, hvor der skal stå et vejskilt, og hvor der skal være et autoværn og sådan nogle ting i stedet for. Jeg kan ikke tænke mig, det er lige din, det kom til. Nej, det var i hvert fald ikke sådan, vi gjorde i Arland, må jeg sige. Jeg har jo aldrig været med til, at vi diskuterer i Arland. Det er Danmarks største vognmandsforretning. Vi har aldrig diskuteret, hvad mærke vi kørt med. Aldrig. Og så samarbejde og konsensus i kommunalbestyrelsen, det blev et af vores punkter til valg. Og så er vi også nogle gange lidt over det populistiske, men det skal man jo også have plads til. Alle strandhusene, de har en flagstang, og nu kører kommunen rundt og jagter nu, hvis den flagstang, den står forkert. Altså, vi er meget nationalistiske. Vi kan godt lide, at vi er flat med Dannebrog. Om flagstangen står en meter eller to forkert, det er vi fuldstændig ligeglade med. Det kan jeg jo sige til dig, at jeg har jo jagtet lidt Danmarks Naturforening, ikke? Altså simpelthen, det er jo alt for stor en indflydelse på tingene, ikke? Jamen, kæmper de om og flagstænger der? Jamen, jeg kan sige, at på Langeland, der har de jo bestemt, at en mand, der har plantet en busk, han har købt et hus ud til vandet, så har han plantet en busk, og så har det bestemt, at han skulle flytte den 3 meter tilbage, ikke? Altså simpelthen. Og vi har set det i Nyborg, hvor vi kan se, at vi har hele Nusrohaløen, ikke? Ja. Som de har ødelagt totalt. Og fordi han
Peter kom aldrig igennem sit projekt nu. De brugte 9 år, og han kæmpede for, og du ved selv, hvad det vil sige, at kæmpe en sag på så mange år. Det sliger jo folk op på en eller anden måde, jo. Ja, det gør det. Det gør det. Ja. Og man, hvis man har en virksomhed, så finder man jo en måde at gå i en anden retning på, ja. For man er jo nødt til at holde skuen flyende, ja. Kan man sige. Ingen kan jo være låst fast i et kommunalt system. Men jeg synes også nogle gange, det kan blive lidt for detaljagtigt. Ja. Nu nævner du en busk, jeg nævner en flagstang. Ja. Og der, hvor kæden så hopper af, det er så, hvis de regler ikke kommer til at gælde for alle. Ja. For ham, der kender nogen, der kender nogen, der har set et billede af borgmesteren, han kan måske godt få lov. Ja. Og så er det jo det er lidt tungt at arbejde med. Så er det bedre, at alle får lov, ja. Efter min mening. Jeg kan sige, at jeg synes, det er fantastisk, at sådan en mand som dig, at du vil beskæftige mig med politik, det er jo... Men det gør du af hjertet for ævret og sådan nogle ting, der er jo så det... Da jeg var i Landbrugsrådet, der var jeg jo, som jeg har ansøgt med på, en frygtelig masse rejser, og jeg var også med, jeg sagde, et par udvalg i Bruxelles, ja. Hvor vi så besøgte hinanden i de forskellige lande, Spanien og Italien og så videre. Og der så jeg jo faktisk også, især på øer, men jeg så også rundt omkring i Europa, hvordan de udnyttede EU. Og i Irland og England, der er jo simpelthen ikke en sti, der står et skilt af det her, det er betalt af EU. Og jeg kan godt lide, når man skal ud og vandre på en sti, så står der et skilt, her må du gå, her, og så kan du se, hvad det drejer sig om, og hvad du ser undervejs. Og nogle af de ting, det synes jeg dengang, at det, nu er vi jo 12-15 år tilbage, ikke? Men det synes jeg virkelig, vi manglede på Ærø. Ja. I stor stil. Vi mangler det stadigvæk. Ja. Vi har fået lidt af det, og det vil jeg gerne være med til at betale tilbage. Jeg har gerne set, at Ærø deltog i et netværk med nogle øer i EU, altså i et netværk i Bruxelles, så vi kunne lære af hinanden. Ja. Man kan sige, at det er jo også sådan et netværk, at vi har fået penge til elfærgen. Jeg tror, at nu kan jeg se, at jeg lavede et interview med Janne Jeggen, jo. Hun er jo en fantastisk pige i Langeland, lige at få derovre. Mm. Og hun sendte så lige en her til mig, at nu de går sammen om at lave golf, øgolf, altså alle øerne vil lave sammen. Okay. Og det synes jeg, at det er jo også det, du efterlyser med, at man skal have noget samarbejde og stå sammen i de der øer der. Jamen, et er jo samarbejde. Noget andet er jo at have samarbejde med nogen, der kan mere end en selv. Ja. Jeg har en skolekammerat, han er ikke mere, men hans far har sagt altid, at når man skulle vælge nogen at sætte sig ved efter sommerferien, så skulle man sætte sig ved nogen, der kunne mere end en selv. Ja. Og det skal man gå efter i samarbejde, for der er jo et gammelt ord, der siger, at det er horn, der stikker hornet sammen. Ja. Ja. Nu du siger det der også, det der, jeg var lige før coronatiden, der var jeg i Alicante i Spanien, mm-hmm. og det var faktisk en fra Forborg, der bor dernede, som investerede mig ned, så jeg kan sige, at det kostede mig at tog altså en flybillet frem og tilbage på 700 kroner resten af det, og det var en kæmpe oplevelse. Men du er altid heldig, hva'? Ja, det er på min gamle dag, jeg er blevet heldig nu her, så jeg har jo ikke været sådan set. Men der var det også det, så kørte vi jo fra Alicante ned til de, så siger jeg, den her vej, den er betalt af EU. Den ja, her vej, ja, der, ja, ja. Ikke, altså simpelthen, og det er også det, du siger der, at... Det var sjovt at rejse rundt i Spanien og se, hvordan der var lavet landbrugsområder i det bare sten. Ja. Og lagt vandingsanlæg ud. Og så når vi kom ind til den der by, hvor man stod for det, og der var nogle bestyrelser for et vinselskab, og der er et landbrugskooperativ, jamen de bukkede jo og skravede, når vi kom fra EU. Det var jo så gevaldigt. Ja, ja. Og sådan var det også i Italien, selvom man nogle gange kunne have mistanke om, at der var nogle andre kræfter bagved, når det var i Italien, men så de fik også lavet en masse udvikling, jeg synes, det er godt, når vi kan arbejde sammen om udvikling, men jeg vil da også tro, at vi er nogle danske øer, der godt kunne være med i det. Ja. Endnu mere, end vi er nu. Jeg kunne sige, at jeg var i mine yngre dage, der var jeg medlem af Fyns Erhvervsråd, og der var jeg også i EU. Så din skyld er alles slagterier lige lukket sig. Nej, det er i hvert fald ikke, hvorfor skulle det være det, men det, jeg kan sige dig, at det er jo, at på det tidspunkt, at
det var Henning Christoffersen, som var, vi var inviteret ned til, ikke? Ja, altså, ja. Han var jo en utrolig dygtig fyr. Og han fortalte jo sådan set, at italienere har altid udnyttet systemet, ikke? Altså, han sagde jo for eksempel deres olivene, ansøgning til oliven, hvis det var, de gjorde arealen op, så var det halvdelen af Afrika med jo, altså simpelthen de smykker. Sådan er det jo i Italien, altså alle de år, de 20 år, jeg kan huske, det var 20 år, jeg tror, det var flere år, vi havde mælkekvoter, måske var det 30, 35, jeg kan ikke huske det, der var en dansk liter mælk, den vejer jo 1,03 kilo. Okay, ja. Ja, en italiensk, den vejer 1,6. så de producerer jo meget mere end kvoten jo. Ja, ja. Ja. Så, men det er jo en lang kultur, de har. Det kan være svært at gøre op med alting inden for 28 lande. Det, ja. Der foregår sikkert noget, der er endnu værre end det. Men det er jo bedre, at vi har et samarbejde i EU, set med mine øjne, end vi ligger i stride her med hinanden. Jeg er ikke så begejstret for de trends, der foregår i Polen og Ungarn og Slovakiet, der har nogle, de har jo nogle holdninger, der begynder at minde lidt om, hvad der var i 40'erne, og det skal vi selvfølgelig hjælpe med, at vi kommer i den rigtige retning. Altså, jeg tror, at EU står for nogle få kæmpe problemer med Østland. EU bliver jo aldrig problemfrit, og vi kan vel også godt regne ud, når vi tager alle Østlandene med, så bliver der noget at kæmpe med, men jeg synes, det er bedre, at vi arbejder sammen, end vi ligger i strid her med hinanden. Og i Danmark, som en lille bitte handelsnation, som er stor på mængderne, vi bør jo i hvert fald også se fordel ved EU. Det var sådan lige, når europapolitik, vi fik ind over den æriske politik her. Ja. Men jeg beundrer dig meget for, at du vil... jeg egner mig ikke til politik, det har jeg for afprøvet. Det sagde min gamle borgmester også i sin tid, at jeg blev aldrig politiker. Det er da en skam, du ikke skal stemme på Ero. Men jeg kan sige dig, at jeg har samme holdning som Marius Jacobsen, fordi Niels Eriksen, han sagde til ham, nu skal han til at komme ind i kommunalbestyrelsen. Og Marius Jacobsen, han kom ind og sagde det et år, så sagde han tak. Jeg skal ikke være med mere, fordi han kunne ikke det der, jeg har lidt af det samme, skal vi derover, så er det nu. Mm. Altså han kunne ikke det der, men man skal glatte og gøre ved, og sådan set der. Det er noget af det værste, når man kommer fra erhvervslivet ind i kommunalbestyrelsen. Det er hele sagsgangen, og det næste er jo så, at du skal skaffe flertal for det, du mener. Ja. Og der er også sådan en, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, og jeg vil nødt til at have det lyre for negativt. Men hvis nu der er en, der er ekspert på et eller andet emne, så skal alle de andre nok sørge for, at han bliver holdt nede og kommer til at arbejde med noget helt andet. Ja. Og det er, eller hun for den sags skyld, og det er sådan noget, der er i det politiske. Altså, et er jo egen succes, men kollegaernes fiasko, den er jo ikke at foragte heller. Jo. Og derfor er det meget vigtigt, at der er en borgmester og en udvalgsformand, der får lavet et godt miljø, i det udvalg eller i den kommunalbestyrelse, der nu sidder der. Det mener jeg, at vi i det kommunale overser. På Ero har det jo været sådan, at vi har dårlig råd til at deltage i KL's møder jo. Og nogle gange skulle vi dreje hjem fra klokken 4 om morgenen, så kunne vi jo sidde og sove, når vi kom derop, ikke til Aalborg. Altså, der skal være plads til sådan nogle ting. Der skal være plads til at udvikle sig. Der skal være plads til at komme på kurser. Det skal det også for de ansatte. Ja. Ellers taber vi jo udviklingen, og det betyder altså meget, hvem der sætter i spidsen. Ja. Bent, jeg siger tak for interviewet med dig. Velbekomme. Vi er nu taget ind til en af Ærøs fremtrædende personer, som gør en forskel for Ærø hver dag. Vi skal nu have en god snak med Karen Margrethe Fabricius fra Arthurs Spor. Det er en attraktion på Ærø. Nu er du helt pludselig havnet i motorfabrikken. Ja. Ja, i Søby. Ja. Hvordan er det gået til? Ja, hvordan er det gået til? Det startede jo egentlig med den tidligere direktør. Nu har Søby Værft lige fået ny direktør. Men den tidligere direktør, han... når jeg mødte ham, så sagde han jo samtidig til mig, at når jeg gik på pension, så skulle jeg komme ud og lave noget om Arthur. Ja. Og så gik jeg jo på pension på et tidspunkt, og så... kom jeg jo til at tænke på Arthur. Men så kom henvendelsen faktisk andet sted fra i første omgang,
Det var nemlig boldklubben, som jo laver sådan en byfest, som man jo gør alle byerne på øen. Havnefest, som den så hedder her. Og de kom så og spurgte mig, om jeg kunne tænke mig at lave en tur, en byvandring til deres havnefest. Og den skulle hedde i Arthurs fodspor. Og det var fordi, at de gerne ville være lidt mere kulturelle, som de sagde. Og det argument kunne jeg jo ikke rigtig stå for. Så jeg sagde jo bare ja. Og så gik jeg jo i gang med at læse om Arthur og sådan. Jeg har jo heldigvis selv kendt ham, sådan fra afstand jo. Og jeg fandt jo ud af, at det var jo et kæmpe arbejde, fordi der er jo så meget om Arthur. Og så, vi lavede så godt nok den byvandring til havnefesten, og så tænkte jeg, nå, jamen, hvis der var andre, der var interesseret, så kunne jeg da godt fortsætte, for det var jo faktisk lidt sjovt at beskæftige sig med sådan en god historie, ja, som det er. Og så fortsatte jeg med det, og det kører så faktisk på femte år nu, med den byvandring i Arthurs fodspor. Ja, det vil sige, at, nu kom vi lidt før tiden, der kunne vi se, at du gik rundt med nogle mennesker, og vi har været inde i de gamle bygninger jo, som ja, han startede i jo. Ja. Og der er flamser om hans liv og sådan nogle ting der. Det er så det, du går rundt og så fortæller om. Går I også om på værftet? Og ja, det gør vi nemlig. Vi starter, og det er jo så sagt på plakater, hvor det nu er offentliggjort med det her med i Arthurs fodspor. Vi starter hen ved Café Arthur. Fordi, som jeg siger, i de mange år, Arthur var med i Søby, der foregik der jo ikke ret meget her, uden han havde en finger med i spillet. Nej. Og Café Arthur, det er jo også hans projekt. Han var dog ikke så ubeskeden at kalde det Café Arthur. Det er jo først her flere år efter hans død, okay, at det kom til at hedde det. Ja. Ellers så var det Øens Grill og Spisehus, som det hed i mange år. Ja, det kan år. Jeg godt huske, ja. Ja. Men nu har det endelig fået det rigtige navn, synes jeg. Ja. Og faktisk... biografen, der, vi har stadigvæk en biografvej i Søby, ja, og det er jo fordi, der har været en biograf førhen. Den starter op der i slutningen af 40'erne, og så kører i omkring 50 år. Og det var jo Randlev, der var en anden. Ja, det var han trælashandleren. Ja, ja. Men faktisk så havde Arthur altså en finger med i spillet også med at få den biograf op at stå. Det var Randlev og Arthur, der... lånte penge til at lave bygningen og indrette biografen der i slutningen af 40'erne. Men så fandt Arthur jo ud af, at der var kun en, der kunne have en bevilling til en biograf, og det var Randlev, der havde den. Med andre ord, så havde Arthur jo faktisk ikke noget skulle have sagt, fandt han frem til. Og så var det ligesom ikke så interessant for ham mere. Han ville gerne bestemme. Ja. Så gik han ud af biografen, men der havde han så også fået andet at se til med den virksomhed, han havde gang i. Men der er jo en hel historie om Arthur, jo, som kommer over fra Fjellbroen. Jo. Og det er vel også den, du fortæller om. Ja, altså så det vi i forløbet har fået indrettet her i hans gamle motorfabrik, som det er, det er jo så hans, om jeg må sige, livshistorie og sådan lidt fortalt. Ja. Og baggrunden det var jo, at han voksede op derovre i Fjellbroen, hvor hans far også havde startet en motorfabrik. Og en velanskrevet motorfabrik, hvor også de skibsredere, der var her i Søby, når de havde problemer med deres motorer i deres skibe, så benyttede de sig af Arthurs families motorfabrik i Fjellebroen. Så af den vej kan man jo regne med, at Arthur har lært Søby at kende, og vel også fundet ud af det her, og vi skriver omkring 1930, hvor Arthur kommer til Søby for første gang. Og der kunne han jo godt ane, at der i Søby, der var trods alt lidt gang i Søby. Der var jo færger, og der var stort fiskeri herfra faktisk, og det blev jo endnu bedre. Og det er jo godt med nogle fiskerbåde, hvis man skal lave motorer, og kunne reparere de motorer der i fiskerbådene. Og der var jo også skibsreder med fragtskibe. Så da Arthur så er blevet udlært derhjemme, og faren for fabrikken, eller Arthurs far, han omkom lidt tragisk vis, faldt over bord og druknede. Men at de var fire brødre, og de ældste brødre førte så virksomheden videre. Arthur var kun 10 år på det tidspunkt. Og da Arthur så bliver udlært, jamen så dør en af brødrene også. Og så vil den ældste bror, der er tilbage, have, at Arthur skal blive der og arbejde med
Men det vil Arthur ikke. Han vil jo selv bestemme. Så han kørte lidt rundt omkring her på Sydfyn og øerne, for at finde ud af, hvor han ligesom skulle slå sig ned og starte op. Og så valgte han jo altså Søby. Ja. Og godt for det. Godt for Ærø, kan man kun sige. Det er jo et kæmpe opsving for byen her. Jo. Og det er jo fantastisk historie, jo. Altså simpelthen, jeg ved godt, at du kan ikke fortælle, fordi så skal vi jo bruge hele dagen. Ja, ja. Men altså, det vi kan sige, det er jo, at det, han har skabt jo, det var trods alt den største, og er i dag den største virksomhed, der er på Ærø. Ja, det er rigtigt. Ja. Og faktisk også jo et af Danmarks største reparations- og nybygningsværfter. Faktisk kan det være med sådan på en 4. og 5. plads. Det er jo lidt godt gået, kan man sige. Ja. Og det jeg kan sige, at jeg har kendt Arthur på afstand, det var jo, at min gamle direktør, Marius Jacobsen, at kommunen tog færgen og flyttede den til Ærøskøbing, så sagde Arthur, at det skulle ikke gå så. Marius Jacobsen, han var også interesseret i, at vi fik svindene over her, fordi det var den korte sejltur, ikke? Altså, ja. Og jeg ved ikke, om det hører med til historien, men Arthur, og så var det jo Jørgen Havnefog. Ja. De købte jo den gamle Bornholmerfærge, ikke? Altså, ja, ja. Og det var jo et... Den lå jo i Rønne og har ligget i 8 år. Ja. Så... gik ikke mange dage, før der var en færge igen. Nej, så de byggede den om her jo i Søby. Ja. Så det... Og når vi snakker om det, så kan vi også sige, at Arthur har jo selvfølgelig også haft en finger med i spillet med genoplivning af den gamle forbindelse til Als. Ja. Ikke? Det har vi jo fra gamle dage af, fra Ærø var en del af hertugdømmerne. Ikke? Ja. Men så gik den jo i stå deroppe i slutningen af 1800-tallet. Ja. Og så skal vi jo op til... Ja, 1960-70-80'erne, hvor man starter op med den gamle færgeforbindelse igen i første omgang som en sommerrute. Ja. Men det var svært at få økonomi i den. Ja. Og så ender det jo med, at en af de gamle færger, man sejler med, bliver repareret hen på Arthurs værft med nye motorer, udbæring af saloner osv., og det koster en del penge. Og så kan dem, der står bag, ikke få det til at hænge sammen mere. Og så kan vi jo høre, hvordan det går. Så ender det jo med, at Arthur og Søby Værft overtager færgen og færgeruten. Ja, lad mig fortælle, at ham er der skyld penge, han tager af med den nu. Okay. Nå. Og Arthur og Palle Abrahamsen, de fik fat i ham, da han kom til Assens. Okay. Og så tog de udlæg i den der. Ja. Og så fik den tilbage til Søby. Ja, det er rigtigt. Men var det ikke den, der væltede over i... i et færgeleje, det var det måske ikke, de har lejet den ud i senere hen. Nå, det kan jeg ikke lide. Nej, men altså, det er heller ikke noget, der vedrører i Arthur som sådan jo. Så det, men altså, det var, historien er jo rigtig med, at det var, at færgen den fik de på den måde, der er jo ikke altså simpelthen. Og det var jo en meget, meget dyr affære for Arthur at få... fra Søby og ruten der til. Ja, ja. Men der skulle sejle færge fra Søby, nemlig. Så, og det beskæftiger dig med nu her, og det er så, er det hele året, eller er det kun i sommermåneden, du er? Jamen, det er så kun her i lige skoleferien og så videre, at jeg laver de her ture med i Arthurs fodspor. Ja. For ellers så beskæftiger vi os jo med alt det andet, fordi at, altså... Vi forsøger at tage vare på alle papirer også, altså her. Og værftet har jo et kæmpe arkiv, og af og til er der noget, man skal bruge, så det forsøger vi jo sådan at tage vare på, og vi tager nye ting og sager ind og registrerer. Vi har jo en del hjælpere her, både med det ene og med det andet, både med papirarbejde og med de motorer, vi får ind og sådan noget. Ja. Så. Men jeg synes, det er en dejlig fortælling, og det er en god idé, du har taget op her. Og jeg har så en film, også den blev udgivet i 91, tror jeg det var. Ja. Og den vil vi digitalisere, så lægge ind sammen med dit interview her. Ja. Så vi vil jo sige tak for, at vi måtte lige få en snak med dig. Ja. Og held og lykke fremover med projektet. Ja, jeg tror, du får det til at blive hele året ud.
ude af en familie, hvor der sker noget jo. Ja, ja, det kunne jo være lidt sjovt. Også for Søby, synes jeg, og for Arthur. Det fortjener den der gode historie, som det jo er, synes jeg. Tak for det, Conrad. Selv tak. Vi får nu en god snak med Jesper Jensen, i dagligtale kaldet Jesper Bus, som er den, der sørger for al rutetrafik på Ærø. Vi skal høre noget om at køre bus, både rundt på Ærø, og også hvordan Jesper har busser kørende med turister over det meste af Europa. Vi får her en snak med Jesper Bus. Jamen, vi er meget heldige på vores tur her på Ærø, fordi at, jeg har lavet en aftale med Karen Margrethe Fabricius. Og det er jo din søster. Det er det. Ja. Og jeg har jo kendt familien ved det, at jeg også er barnfødt herovre. Og jeg vil gå tilbage til til jeres far, som hed Mads Bus. Og det har så fulgt dig også, og hed Jesper Bus. Jamen, her er det, man laver. Og før det, der hed min far jo Mads Møller. Han er jo vi er jo ude af en møllerslægt i Brejninge, så... Ja. Og så startede han i 1955 med at køre bus, og det blev til Mads Bus. Ja. Og så kom jeg jo til at få kørekort der i 84. Ja. Og så kom jeg jo så til at hedde Jesper Bus, og min søn Andreas Bus, han er busmekaniker i Kolding. Okay. Ja, så om det bliver ham efter mig, det ved jeg ikke nu. Han er kun 25, så det er fint. Ej, men hvor gammel er du, Jesper? Jamen, jeg føler 60 her med inden for det næste halvanden års tid, så... Ja, du er jo også unge nu, jo. Jamen, jeg bliver der væk nu, i hvert fald. Men altså, det der, din far jo var jo en meget, meget kendt person med os at køre rundt. Jeg kan huske, at mit personale lige ved CAO, der var det din far, der kørte rundt. Og det er jo bare sådan, jeg kan sige det, at det glemmer de aldrig. Han havde jo sin egen, som jeg sagde til Peter her jo, at da vi kommer i land i derude, så... Den var jo lidt ældre bus, og så drejer han rundt, og så siger han så, ja, den drejer meget godt lidt, fordi den er smurt med karusellolie. Den kan du, jeg tror også, du har brugt en hel del af din fars ting der, fordi du blev lige så berømt som din far med, og så kører rundt med turister. Gør du stadigvæk det? Ja da, i meget høj grad, og vi er jo tre, der har lært af min far. Karl Margrethe kører jo også for mig, okay, og så Johnny, ja, faktisk grandfætter, kører også, ikke? Og også noget, der kører sammen med min far, så der er kommet sådan nogle små anekdoter fra min far med ind i vores guidning af øen også. Jamen, jeg kan se, at det, der var ved det, er jo mange af dem, det var sådan set, de kom fuldkommen bag på den måde, han fortalte det på, ikke? Altså simpelthen, ikke? Altså, og det endte jo med, at vi kørte fra Ærskøbing, og så kørte Mosøby, ikke? De lå jo flag i af grin i bussen, ikke? Altså simpelthen jo, ikke? Altså, du kan vel nogle af anekdoterne, du fungerer? Ja, det kan vi jo selvfølgelig ikke, men vi prøver på at sætte vores egen dagsorden med... Altså, øen har jo også udviklet sig rigtig meget i en meget positiv retning, sådan med udviklingen, og jeg synes, at Ærø er en spændende ø at være med til at så udvikle. Ja. Rent turistmæssigt kører det jo rigtig, rigtig stærkt i de år her, synes jeg. Men du har jo også gjort det, at du overtog jo en beskæne forretning fra din far, jo ikke? Ja, det var sådan 3-4 busserne, det sådan gik værst og meget baseret på turistkørselen. Ja. Og så i 2011, der bøg jeg så på det kommunale kørsel, eller dengang, og vandt så også, og det har jeg udviklet firmaet i en meget positiv retning med. Jamen, jeg er oppe på... Hvor mange busser har du? Jeg har 15 busser i dag, ikke? Hvor er... Ja, tak til det. Ja, hvor er... Ja, de 5, det er turistbusser, ikke? Ja. Og en mere eller mindre kører udlandet sådan hele tiden. Ja, jeg har mødt nogle af os, der har mødt dig på sådan en udlandstur. Ja. Og det var heller ikke ringen, kunne jeg helt så sige. Nej, det var dejligt at høre, ja. Og ansatte ind på Fyn til at køre mange af de ting på Fyn, så at vi kan koncentrere os om... Det med at køre her på Ærø og så fortælle de der anekdoter og historier. Hvor mange har du ansat? Vi er sådan omkring 20 helårs... 20? Eller fuldtids... Eller ikke fuldtids... Helårsværker her er det vel nok. Ja. Jeg har en del afløsere for at få tingene til at gå op i en højere enhed. Ja. Og jeg får ind og se her jo, at du kører timedrift på det her.
Og gratis, det har man politisk valgt i 2011, da jeg vandt kontrakten, og det må jeg sige, det er jo næsten en, det er jo en succes, vi næsten er ved at drukne i. Ja. I hvert fald lige den tid her i juli måned, ikke? Og gratis færger, og men vi har nogle rigtig gode kommunalbestyrelser, de bevilger ekstra penge, så vi også kan få lov at flytte folk. Og ellers har vi jo ikke mulighed for det jo. Men det vil sige, at hvis folk de tager med færgen over, og de ser, at der står Jesper Bus dernede, så vil de bare stige ind og køre gratis med dem. Ja, vel at mærke, at det er en af vores busser til kollektiv trafik, turistbusserne, det plejer nu at koste penge jo, så. Jo, men jeg kan se, at vi kan se på faktaen, at I kører timedrift. Vi kører timedrift fra 5 morgen til næsten 22 aften, så nær weekenden, der hopper vi nogle timer. Det er jo så lagt ind med, det er altid lidt svært i weekenden, og så få tingene til at gå op i en høj enhed rent personalmæssigt, ikke? Men og så du bor stadigvæk på, i Brejningerne? Jeg bor der, hvor vi stort set har boet siden 1620'erne ud af den møllerslægt der. Ja, jeg kan godt lide, sige det, fordi at, da vi kørte rundt her råd, så kørte vi selvfølgelig op omkring Brejning Mølle. Er det også stadigvæk i slægten sig? Det er min fætter, der har den i dag, ikke, og har lavet om til beboelse, og det er jo næsthøjeste punkt på øen. Jeg kan godt se, at jeg er misundelig på hans udsigt, det kan jeg godt se. Det er det højst beliggende hus på øen, ikke? Og han kan kigge over Øhavet og næsten kigge op i Lillebælt og over til Als og Angel og Svansen og hvad det her over i Slagsfjørsten. Jeg er så gammel, jeg kan huske din farfar, ikke? Altså, hvor han den gamle møller. Ja, den gamle møller der. Han havde sådan ligesom en flat kasket på og sådan set der. Så det kan jeg lige svært huske, at jeg var med min far. Ja, så når de bare kornsæk, så blev den lige vendt rundt, så støv det kom ned i nakken, ikke? Og så 100 kilo op på ryggen, ikke? Der var ikke nogen, der spurgte, om man måtte det eller sådan set der. Nej. Men altså, det er jo, jeg synes, det er fantastisk, altså, ikke? At, hvor var det, du sagde, slægten den her? Det var 1620'erne, vi kan i hvert fald dokumentere, det har jo med Karl Margrethe jo fundet ud af, vi er noget slægtsforskning. Ja. Så du har ikke at fortsætte nu her jo, men du har, hvor mange børn har du? Jeg har 3, og ældst det er jo så Andreas, der er el- og hybridtekniker ved Volvo i Volvo Bus i. Ja, der må jo være en, der vil træde til, når du ikke vil mere. Ja, det er selvfølgelig noget, vi snakker om, men det er jo også en stor mundfuld for sådan en knæk til den 10-30 år, eller knap 30 år. Det er jo klart, at det er jo et generationsskifte, der bliver jo sværere ved det, at du har udviklet det. Ja. Det er jo frygteligt at sige, at du har udviklet en virksomhed til at være så stor. Ja, men altså, vi kører jo på kontrakter, og i 2025, hvor jeg skal ud i et nyt ubu, der bliver det jo nok formentlig fossilfri kørsel, ikke sandsynligvis elbusser, som er det, der er langt fremme i dag, i forhold til andre muligheder. Ja, det er noget, du også spekulerer på? Ja, bestemt. Bestemt ikke. Jeg synes, at det er en spændende udvikling at være med til, og jeg har faktisk sådan stille, eller næsten købt sådan mini-elbusser. Det er egentlig bare for at finde ud af, hvordan kan jeg indtil den kontrakt lave en lagstruktur, at der kan bruges. Kontrakten bliver formentlig 10-12 år, og sådan en elbus der, ikke, den skal sandsynligvis have udskiftet batteripakken en, måske to gange. Det retter vi, hvor mange gange, og så kan jeg nå også finde ud af, jamen, er det en eller to gange, inden jeg skal gå ind og by. Og sådan en batteripak, det er jo ikke billigt. Nej. Store busser, der snakker vi måske en lille million, så er det, så er det ret væsentligt, og så er vi i, om vi skal bruge en batteripakke eller to batteripakker i en kontrakt. Altså, hvad mener du med så? Ja, altså en batteripakke koster omkring 1 million. Ja. Og hvis vi har 3 busser kørende på ruten, så er det jo 3 millioner hver gang, de skal skiftes. Ja. Og hvis det er 2 gange, så er det jo 6 millioner. Jamen, jeg kan sige, at jeg tror, der kommer en løsning på det der, fordi at jeg har lavet en interview med direktøren i Vholm Jensen. Ja. Og der stillede jeg ham det spørgsmål om, hvad gør vi med alle de batterier? Mm-hmm. Og der er det, han siger, at han tror, at det bliver ligesom
med de gamle batterier, der kom man bare vand på dem igen, og så blev de lavet op. Ja. Sådan set, altså, nogen forestiller jo sig, at de skal skrottes, men det mente han ikke, at det bliver. Det tror jeg faktisk heller, for det er jo godt på vej til, at man kan udskifte moduler i en batteripakke, ikke? Og det, sådan vil det jo blive hen, og man finder jo alternative løsninger til lithium, ikke? Som er det væsentligste element i sådan en batteripakke. Man har andre løsninger på vej, ikke? Og som forhåbentlig gør det billigere. Ja. Og forhåbentlig også mere effektivt. Og vi var jo sådan rimelig tæt på, vi er nogle EU-miler, og så måske her i starten af det nye år, og så få elbusser herovre. Pengene var der, men min kontrakt, den låste faktisk muligheden. Det er lidt ærgerligt, at EU-regler skal gå hen og så bremse den udvikling, at EU gerne vil, kommunen gerne vil det, de har en vognmand, der også gerne vil det. Og inden for de sidste 3 år, jeg har lige fået lavet sådan en løs beregning på, hvad jeg har reduceret af CO2, og det var over 40%, at jeg har reduceret i løbet af en 3-årig periode. Og det er blandt andet, hvad jeg får muligheden for at lægge køreplanen om. Ikke at jeg får mere for at køre, men at mine chauffører, de har bedre tid til ting. Vi er jo hængt op på vores færger. Derfor kan man komme ud til færgen i Eskøbing, hvor vi har langt den største trafik til og fra, at de kommer ud og kan nå at gøre ting. Jeg har været inde og kigge på mekaniske ting på busserne, der gør, at de kører med lavere omdrejning og så videre. Det har jeg reduceret omkring 20.000 liter på. Samtidig med har jeg fundet noget alternativ brændstof, så det gør, at jeg faktisk reducerer med 178 tons CO2. Det synes jeg faktisk, det er temmelig mig. Det synes jeg, det er rigtig flot af dig, at du tænker grønt. Altså, hvad skal i starten der var der sgu nok mere min baglomme, jeg tænkte på, men der er gået lidt sport i det for mig. Og jeg synes, det er rigtig god sport at have for det. Og jeg bliver faktisk, jeg får henvendelser fra store og små kollegaer og andre organisationer, der arbejder i de grønne tankegang, ikke? Og jamen, vi har hørt noget om dig, og hvad er det egentlig, du gør? Ja. Små ting, der gør en stor effekt. Mange små ting, der gør en stor effekt. Ja. Jeg fik for eksempel den første solarbus, altså det vil sige solceller på en bus, som går ind og lærer bussens batterier, så bussens generatorer, de skal arbejde lidt mindre, så der er mere energi til fremdrift, frem for at lade batteriet op, når ventilatorer kører om sommeren for at holde varmen nede, eller om vinteren til at få varme i busserne. Ja. Det synes jeg, det er spændende, ikke? Det er måske ikke lidt, der giver det hele store, men set over en 5-årig periode, der har du tjent penge på det, så bare kom i gang. Ja. Og jo før du kommer i gang, jo mere, jo før du får rent den der investering på typisk små 30.000. Det er flot, det må jeg sige. Ja. Det er en god politik, du har, så jeg vil... Ja. Jeg tror, at Ærø Kommune, de er stolte af at arbejde sammen med dig. Det føler jeg, fordi altså deres vision er jo meget ambitiøs, ikke? Meget højere end vores stats. De siger jo 2025 CO2-neutral, 2030 fossilfri. Ja. Og det er nogle mega store ambitioner at have, ikke? Og jeg vil da gerne hjælpe dem på vej. Ja. Bestemt. Så det må vi se, hvordan det bliver for dig, Jesper. Men jeg vil ønske dig held og lykke med det, fordi jeg har jo fulgt dig fra afstand jo siden... Ja. Da du skiftet med din far, og der var jeg jo med ind i billedet der, og sådan set der, så... Det er jo næsten 30 år siden, han gik bort, ikke? Sådan meget pludseligt, ikke? Og jeg stod som 27-årig, og det der med at være vognmand, det interesserer egentlig mig. Så mig bare, jeg kunne få lov at køre bus. Og jo mere, jo værre, og jo bedre, ikke? Og det var ned af de store landveje ned igennem Europa, ikke? Men takket være familie og nogle rigtig gode kollegaer, og ikke mindst min mor, der gik ind og sov, og alt det der bogholderiarbejde, det interesserer mig overhovedet ikke, og gør i princippet heller ikke nu. Bare jeg kan få lov at køre bus og udvikle. Ja. Men jeg vil sige tak, Jesper, fordi at du... Lige fik jeg 10, og du er lige kommet til øen jo her, så vi nåede og fik fat i dig, så,
Så rigtig tak for, at vi måtte få et interview med dig. Velbekomme, og fortsat god sommer. Ja. Det var, hvad vi har valgt at bringe i denne udsendelse. Vi sætter tak, fordi du kiggede med på vores program her på TV Fionia.